Hallo, hvorfor du ligger på? Jeg har lyst til at bolle røven, bitch. Hvad? Jeg har lyst til at bolle røven. Er du med på det farlige? Nej. Hvorfor ikke? Hvem er det? Det er Mustafa. Ja. Det er Mustafa. Hvad? Det er Mustafa. Okay, hej. Hvorfor vil du ikke Vil hvad? med på det farlige? Ej, tak. Hvorfor ikke? Jeg sidder til tv. Du sidder og ser tv, og så vil du ikke være med på det farlige. Hvad? Hvad med at komme hjem til dig og boller dig så hårdt? Nej. Hvorfor ikke? Nej. Nej, det er ikke et svar. Jo. Nej. Mig er det. Hvad? Hallo? Hvad sagde du? Hvad? Hvad sagde du lige før? Min mobil er ikke så god. Hvad? Min mobil er ikke så god. Nej, jeg sidder til tv. Du sidder og ser tv, og så lykker med på det farlige. Det er ikke noget svar. Ej, kom nu. Hvad med, at jeg tager hjem til dig og boller dig alt for hårdt i røven? Nej. Hvorfor ikke det? Ej. Hvorfor ikke? Hvem er det, jeg snakker med? Det er Mustafa Ali Mohammed. Ja. Jeg er bare røv. Hvad? Ej, jeg er ikke noget liv. Hvad nu? Ja. Ej, jeg er ikke så til at snakke selv, ligesom jeg ikke til. Du sidder og ser porno. Hvad med at komme over og være der ordentligt våd? Ja. I må hygge jer. Ej, hallo. Kom nu, skatter. Ej, I må hygge jer. Jeg er med på den værste. Kom nu.